Hej sammen og velkommen til den her video. Nu hælder jeg iskoldt vand over mig. Vi har ramt 10 subscribers. Og jeg skal lige have mine strømper væk. Er I klar? 3, 2, 1. Fuck. Fuck, det er koldt. Det er koldt. Jeg havde glemt mit håndklæde indenfor. Er du stoppet med at filme? For satan. Fuck, det er koldt. Det skal jeg sgu aldrig gøre igen. Har du lagt op? Hvad? Nej. Nej. Okay. Vi ses. Bye.